Så skal det. Du ryster på mig. Fremad, Jakob! Kom nu, slå! Slå, Jakob! Slå ham, Jakob! Sådan, bliv ved! Huksene, husk huskene! Sådan, huks! Husk! Huks, Jakob! Huks! Kom nu, Jakob! Kom nu, Jakob! Bliv ved! Ud med ham! Ud med ham! Huks! Huks, Jakob! Ned og sidde. Jakob, ned og sidde. Var det et ulovligt spark? Jakob, vend op. Alt for ulovligt. Ned og sidde, Jakob. Det bliver en sgu diske for. Var det det? Du må ikke have en frontalspark til. Hvor er alene? Hvor er lægen henne? Og han er derinde, eller hvad? Den anden jo. Det er nede der. Det er faktisk for dårligt, der ikke er 2 læger. Kom igen. Jeg skal i hvert fald ikke møde Jakob i fuld kontakt, for der må man godt det der. Ja. Han laver et frontalspark, hvor han rammer. Ham den anden, han er lav. Han går langt ned, så... Ja, som han må. Catch! 3,